er jeg et smut i Gulddysseskov Nord. Prøv lige at se her. Der er dejlig natur og en skøn hund. Meget lækkert. Og så er der en dejlig stor parkeringsplads nede foran skoven. Der er lige 20-30 meter op til selve lågen her. Det er jo til at holde ud. Nu vil jeg se, hvor langt der er rundt. Og lige se, om der er nogle bænke og sådan nogle lækre ting, man kan bruge, når man nu er her. Vi ses.